Jeg kommer hjem fra mit store varme udland, frisk, og har fået renset hjernen en lille smule. Så jeg er klar til at gå i gang med en ny sæson. Selvfølgelig husker jeg sæsonen inden, men så jeg starter på en frisk. Så de ting, der er fra sidste sæson, det er nogle ting, der bliver valgt til. Så jeg starter på en frisk. Researcher på en frisk på den nye årstal, vi er inde i. Jeg ringer til spillerne og spørger, om de er blevet tykkere eller tyndere. Og så starter jeg min research på ny. Nogle gange får jeg et manuskript. Andre gange må jeg starte uden manuskript. Så har jeg et lille møde med Hanna og Michael, hvor de lige fortæller om sådan kort, hvordan den nye sæson den bliver. Men jeg ved jo godt, hvad for et årstal jeg skal researche på. Man kan sige, jeg ved ikke, hvordan karaktererne udvikler sig, eller har udviklet sig. Men det kan godt komme på senere. Det har de i hvert fald været nødt til at gøre de der par år, hvor der ikke har været noget manus. Mm-hmm. Men jo, jeg starter nogle manus et par gange. Jeg plejer at gøre det med farven og kostymerne, at det hører til hver karakter, den der farveholdning, de har. Og det kan så godt være, at de lige i den sæson skal gå lidt til venstre i forhold til rustfarve, eller lidt til højre i forhold til vinrødt. Eller det kommer lidt an på karakteren af, hvordan karakteren har udviklet sig. Ja. Farven er et vigtigt signal, og jeg tror ikke, det er noget, man er bevidst om. Men jeg ved, det er noget, man kan bruge. Rød er for eksempel en meget, meget stærk farve. Så jeg brugte ikke rødt, før vi kom til 2. verdenskrig. Og der var jeg helt bevidst om, at 2. verdenskrig, det er en røde farves tid. Så der kunne jeg ikke komme ud med rød. Men det var svært med en rød farve, fordi den er så stærk. Mm-hmm. Så man skal passe på, eller jeg skulle passe på, når jeg fandt en rød farve, at den ikke er, at den er sådan, der er lidt brunt i. Og det er der jo ikke i næsten alle farverne. Hvis man forestiller sig en farve, man blander brun i, så bliver den mere medgørlig. Og så gør det også, at næsten alle farver passer sammen. Og det er noget, der er vigtigt, at du skal kunne holde ud og se på alle de der forskellige karakterer i hver deres farve. Men du skal ikke blive forstyrret af en, der stikker ud. Det skal virke harmonisk. Og det er den der med at sige, du forestiller dig bare, at der skal være blandet brun i alle sammen. Så kører det. Jeg tror på, det der med at farve til hver karakter, at det ubevidst gør, at man er klar over, hvem det er, der ligesom kommer, selvom de har ryggen til, selvom de færdes der mellem hinanden, og du er faktisk godt klar over, hvem det er, selvom du ikke ser ansigtet, og selvom du, ja, men det er også en anden ting i det, altså stilen kender man jo også godt efterhånden. Så det er sådan en lidt hjælp til. Jeg hjælper lidt med. Ja, jeg styrer det lidt. Det skal man bedre koncentrere sig om teksten og hvad der ellers foregår. Ja. Så jeg gjorde bare det, at jeg tog mine gode grundmønstre, som jeg har haft i rigtig mange år. Og så skabte jeg ud fra det, ud fra målene på karaktererne, valgte jeg størrelsen på det der mønster, det skulle have, grundmønster, og så gik jeg ud fra det, og så varierer jeg det efter 20'erne for eksempel. Der skal du ikke have så meget talje, der fokuserer man mere på hofte, og ingen bryster, og hvor vi så går over i den anden grøft i 40'erne, hvor man skulle have taljer, og bryster og hofter. Så det er sådan, det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt. Der fandtes jo den butik, der hed Hvidberg. En klædevarebutik. Og det er sådan en igennem 3 generationer butik. Den er desværre lukket nu. Han har solgt alle sine gamle stoffer til nogle unge piger, som nu sælger det som vintage stof. Men jeg var heldig, at han stadigvæk havde den butik på det tidspunkt. Fordi det hjalp mig utrolig meget til at finde nogle gode stoffer, altså nogle gode gedigne stoffer til herrer. Der var ikke så meget damestoffer, der var, fordi det var først senere hen, at den butik begyndte at forhandle stoffer til damer, men herrestofferne var der. Og det var virkelig et hit. Og der bestilte jeg så, igen den herrebutik der, Hvidberg, der bestilte jeg så også tøj til herrerne,
som blev syet i udlandet. Fordi vi har ikke råd til at få syet og skræddersyet tøj til dem, desværre. Men det kom faktisk til at fungere ret godt. Vi fik syet i England til at starte på, til herrerne. Vi fik taget gode mål. Man fik valgt, hvad for nogle lommer, man fik valgt, hvad for nogle for, man fik valgt, hvad for nogle... Alt muligt skal man vælge, når man skal have syet en jakke og en vest. Bukserne fik vi ikke syet i England, for det kan de ikke. De kan ikke sy bukser med højt tage. Så der ansatte vi herreskrædder til at sy herrebukser. Men det kom faktisk til at fungere rigtig, rigtig godt. Og så med damerne, der gik jeg rundt i de stofbutikker, der findes. Og så købte jeg det, som jeg synes, man kunne bruge. Og det var ikke så meget. Så jeg tog det gode kort med til London, og så gik jeg i stofbutikker. Og jeg startede fra ovenaf. Jeg tog den stofbutik, hvor dronningerne går hen og køber stof. Jeg ville lige så godt vælge det bedste fra start af. Fordi hvis man vælger noget godt stof, så er man halvdelen af vejen med et godt kostume. Det falder pænt, det ser godt ud, og jamen det falder, som det skal. Så det var det, jeg gjorde. Jeg tog til England og købte to kufferter, tror jeg. 2 store kufferter, jeg havde med. Og så kom jeg hjem, og så var der til hele sæsonen, plus lidt mere. Og det var et hit, det vil jeg sige. Hans Fabian Muldøv. Han er fantastisk. Han startede, altså en af grundene til, at vi fik startet sådan over hals og hoved i virkeligheden, det var fordi han var bare, skal vi ikke bare gå for det altså? Jo, siger Stig og Henrik så, vi går for det. Så vi startede over hals og hoved, og han var, hvordan skal jeg betegne det? Fabian, han er et meget specielt menneske. Der er ikke noget ondt i ham, der er ikke noget, han skiller aldrig ud. Han er der. Når du skal tale med ham, så er han der 100% for dig. Selvom han måske har mange andre ting at tænke på os. Men han er der altid, hvis du har brug for ham, så er han der for dig. Og han lytter. Og han giver en god stemning. Han giver en god ånda, som det hedder på spansk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men det er sådan en god energi. En god energi. Og det er noget, vi alle sammen er helt enige om. Hvis det ikke havde været for ham, så tror jeg ikke, vi havde fortsat i 10 år. Det er jo meget mærkeligt. Fordi det bliver mere sådan en... vi bliver mere dus, for selvfølgelig er vi dus. Men vi bliver mere familieagtigt, og det ved jeg godt, det er sådan en floskel at bruge, at vi er sådan en stor badehotelsfamilie. Men det bliver man, fordi vi hører om både sorg og glæder, både fra spillere og fra... Fordi vi kan ikke undgå at blive involveret i hinandens liv, når vi er så meget sammen. Og vi er også sammen næste år, og næste år igen. Så vi hører folk fra børn, der er nogen, der bliver gift, der er nogen, der... Altså alle de der ting, er vi jo på en eller anden måde, selvom vi ikke er dybt involveret, så er vi jo involveret i det. Så vi kender hinandens historier. Vi kender hinandens liv gennem de der 11 år, som vi faktisk har taget at lave. De her 10 afsnit. Så det bliver meget tæt, kunne vi mærke, da vi skiltes. Det er et kæmpe projekt. Og det ved jeg ikke rigtigt om... Det var vi jo ikke klar over fra start af, for vi anede jo ikke, om vi faktisk skulle lave mere end 1 sæson. Fordi vi vidste jo ikke, hvordan publikum ville modtage det her. Hvis de havde modtaget det på samme måde som kritikerne, så havde vi jo kun fået lavet 1 afsnit. Eller 1 sæson. Men vi blev jo ved, og vi vidste hele tiden ikke, hvor længe vi skulle blive ved. Så på et tidspunkt kan man sige, jeg måtte i hvert fald beslutte mig til, at det her, det fortsætter nok. Fordi det er svært hvert år at ligesom skrue ned og sige, okay, nu pakker vi det hele til side. Det er lidt sjovere at sige, okay, det der, det køber jeg også det stykke stof, fordi det har jeg så til næste år. Fordi der sker en udvikling, som man ligesom kan tænke frem. Men det var længe inden man tænkte frem på den måde, og ligesom, at det blev en stor ting. Det blev det rent faktisk først efter vi havde lavet de 5 afsnit. De 5 første afsnit, som var meningen, vi skulle have lavet, eller som de håbede på, vi skulle lave. Hvor de så siger, det var første del, nu går vi så i gang med anden del. Og der vidste vi heller ikke, hvor mange afsnit det var, men det hed sig, at det nok blev 5 afsnit. Så der kunne man bedre se sådan lidt mere frem og tænke,
at tænke stort eller ikke stort, men tænke sådan videre. Også med, hvad årstal når vi nu op i. Det vidste vi jo ikke. Hvor mange år springer vi, når vi op til 1947, som jeg godt kunne tænke mig at nå op til, for jeg synes, det er, at der sker en revolution i moden. Det er en af de virkelig store revolutioner i moden, for mig at se. Så det gik jeg jo håbe på. Men det var, jeg tror, vi var i det. Vi vidste ikke, hvor stort det var, før vi var færdige. Der skete noget, da vi var færdige. Der skete et eller andet med, man kunne mærke, hvor meget vi havde været sammen. Man kunne mærke, hvordan det var, den der fornemmelse af, at nu er det slut. Fordi selvfølgelig har vi snakket om, at det er fint, det slutter. Altså, vi kan jo ikke blive ved. Og nu skal vi slutte, og vi er taknemmelige over, at vi har været med. For vi har gjort noget specielt. Men da det så ligesom bare, buff, tak for den gang. Så oplever man det der. Altså det var specielt skuespillerne jo. Altså det var dem, som jeg er tæt på. Så det er dem, jeg har forholdt mig til. Det er skuespillere, som jeg har jo skabt deres karakter igen 10 år. Så derfor bliver jeg også en vigtig brik for dem. Så pludselig er det sådan en, ja, nu slutter det, og nu er det, fordi man kan jo sige, at vi kan sagtens ses, og vi kan sagtens have alt muligt, men det bliver jo ikke det samme. For det uforpligtende, det er, at vi møder på arbejde, og så skal vi gøre det, vi skal. Og så ind i det, så slutter vi og drikker kaffe og alt sådan noget. Men det andet, det bliver jo aldrig det samme. Så derfor er det slut. Men altså mange af dem, som man kan sige, hvad bliver det nøje, man siger, ok, det er fint, det er, og jeg er så taknemmelig for at være med, og jeg synes ikke, der er nogen grund til at tude, der er ikke nogen grund til at have det sådan. Hvem tude? Hun kunne slet ikke være. Og det var sådan meget gennemgående. Men det var primært, altså, det var ikke sådan i forhold til produktionen som sådan, men det var i forhold til skuespillerne, jeg havde det virkelig. Ej, hvor havde det været fantastisk, det der med at skabe dem som karakterer. Det er en stor ting at tænke på. Ja.